vi former ikke bare teknologien. Teknologien den former os også. Et af de gode eksempler, som vi måske alle sammen kan forholde os til, det er, hvordan vi bruger mobiltelefonerne i dag. De store virksomheder, som for eksempel Facebook, Twitter, Google osv., de har været enormt gode til at udvikle services på en måde, der styrer vores adfærd, på en måde, som nærmest er afhængighedsskabende. Noget af det, jeg rigtig gerne vil snakke om på folkemødet, det er, hvordan vi kan forholde os kritisk til de her udviklinger af teknologien, men også, hvordan vi kan tænke i en retning, så vi kan være med til at forme teknologien på en mere meningsfuld måde i fremtiden.